I den her screencast, der vil jeg vise, hvordan man ved hjælp af et regnearksprogram som f.eks. Excel, kan lave en såkaldt amortisationstabel. En amortisationstabel, det er en tabel, der viser, hvordan man ved hjælp af annuitetsberegninger afdrager på et lån. Så det er f.eks. en amortisationstabel, man får fra en kreditforening, hvis man har lånt et stort beløb til en lejlighed eller et eller andet, og så kan man for hver enkelt termin se, hvor meget man har betalt, dels i ydelse og dels i afdrag, og hvad ens restgæld er. Den skal vi prøve at stille op og med henblik på at regne på økonomien bag Storebæltsforbindelsen. Vi skal bruge nogle forskellige størrelser for at kunne bruge formlen for annuitetsgæld eller annuitetsopsparing. For det første så skal vi vide noget om, hvad gælden egentlig er. Det beløb vil jeg gerne skrive her i cellen B2, når vi kommer så langt. Og jeg skal også vide noget om, udover hvad gælden er, så skal jeg vide noget om, hvad er det for en rente, vi opererer med. Det vil jeg gerne skrive i cellen B3. Og endelig så skal jeg vide noget om antallet af terminer. Jeg skal vide, hvilken termin der er tale om, eller hvor mange terminer det løber over, eller så videre. Og slutligt så den sidste ubekendte størrelse, der indgår i formlen for gældsannuitet, det er ydelsen, så den vil jeg godt have stående her i cellen B5. Og ydelsen er jo givet ved en formel. I kan kigge i noterne, hvordan formlen for annuitetsgæld egentlig lyder, men det man skal gøre, det er, at man skal tage gælden, man har, og det beløb, det skal ganges med en brøk, hvor der oppe i tælleren står renten, og så skal der stå divideret med, og så skal vi have en nævner i brøken, og nede i nævneren, der skal der stå 1 minus, og så skal vi have fremskrivningsfaktoren, så 1 plus renten, og den her fremskrivningsfaktor, den skal opløftes i minus antallet af terminer. Så det er nævneren i brøken. Så jeg skriver den formel her ud for cellen, hvor jeg gerne vil have ydelsen stående. Formlen står også heroppe i Excels formelvindue nu. Og når jeg er færdig med formlen og sørger for, at antallet af højre og venstre parenteser passer, så taster jeg Enter. Og så svarer Excel i første omgang, at nu har jeg divideret med 0, og det må jeg ikke. Men hvis jeg lige prøver at sætte nogle beløb ind, så kunne vi for eksempel forestille os en situation, lad os sige, at man havde lånt 10.000 kroner, og lad os sige, at de var lånt til en rente på 2%, og lad os sige, at jeg gerne ville betale det tilbage over 10 terminer, jamen så passer det faktisk meget godt nu, fordi så svarer Excel, at jamen, så betyder det, at du skal betale 1.113 kroner og 27 øre per termin. Jeg kan så gå ind og ændre på de 3 øverste størrelser her. Jeg kunne for eksempel sige, at jeg vil hellere betale tilbage over 5 terminer, og så bliver det selvfølgelig en væsentlig højere ydelse, jeg skal lave, fordi jeg betaler lånet tilbage hurtigere. Jeg kunne også lave om på renten og sige, at nu strammer banken skruerne, så nu er renten ikke længere 2%, men nu er det 2,5%, og så bliver ydelsen selvfølgelig også større. Og endelig så kunne jeg også ændre på størrelsen med gælden heroppe. Jeg kunne for eksempel se på, hvad nu hvis jeg havde lånt 100.000 i stedet for 10.000, jamen så vil afdragsordningen se sådan ud. Typisk så løber afdragsordninger over 30 terminer over 30 år for eksempel, så hvis man for eksempel, som i tilfældet her, skulle betale 100.000 tilbage over 30 år til en rente på 2,5%, jamen så vil det betyde, at man hvert år skulle betale 4.777 kroner ifølge amortisationsberegningerne eller annuitetsberegningerne her. Men lad os prøve at gå til, hvordan man så opstiller selve amortisationstabellen. For at lave en amortisationstabel, så bruger man typisk en række forskellige størrelser. For eksempel så har vi en størrelse, der hedder, hvilken termin er der tale om. Så terminnummer, jeg tror jeg forkorter det, og skriver det terminnummer sådan her. Og hvad er gælden på det pågældende tidspunkt? Jeg skal have en søjle, der skal fortælle mig, hvor meget der er betalt i rente. Jeg skal have en søjle, der fortæller, hvor meget er afdraget, og en søjle, der fortæller, hvad er ydelsen, og endelig en søjle, der kunne hedde restgæld eller slutgæld, sådan her. Og som sagt, så forløber de her amortisationer typisk over 30 terminer, 30 år eller 30 kvartaler eller 30 måneder, så jeg forlænger den sådan her. Og
Gælden i første omgang, jamen hvis vi lige prøver at kigge på her, hvis vi nu bare går frem efter det taleksempel, jeg har heroppe, så kan vi sige, at gælden, det er det beløb, jeg har stående oppe i min celle B2. Så jeg skriver et lighedstegn i Excel, og så klikker jeg på cellen B2 og taster Enter. Så er gælden på 100.000 kroner nu kopieret ned i min tabel her. Renten, jamen renten, som man betaler i første termin, den vil jo så være lige med, jamen dels så havde jeg min gæld, som stod her på 100.000, den står her i søjle B8, og jeg ganger den så med rentebeløbet. Rentebeløbet, det var 2,5%, eller ikke rentebeløbet, men rentefoden, den står heroppe, 2,5%. Jeg sætter dollartegn omkring, så jeg skriver dollar B, dollar, og så er det celle 3. Og grunden til, at jeg skriver dollartegn omkring, det er fordi, når jeg senere begynder at kopiere formlerne ned til de øvrige terminer her, så vil jeg gerne fastholde, at renten, den står altså altid i celle B3. Det er ikke sådan, at når jeg går en række ned, så kommer renten til at stå i celle B4, men renten, den står fast i celle nummer B3, og derfor dollartegn omkring B og 3. Og så taster jeg Enter. Så det, som Excel fortæller mig her, det er, at første termin, hvis jeg har lånt 100.000, så er renten 2.500. Det lyder meget rimeligt. Så kan man sige, afdraget, som jeg skal betale, jamen det er jo afdraget, det man afdrager på lånet, det er, hvor meget man har betalt i ydelse, det vil sige det tal, der kommer til at stå herover, minus hvor meget man så har betalt i rente, det vil sige det tal, der står her. Der står ikke noget lige i første omgang, men over ved ydelsen, der kan jeg så tilsvarende skrive, jamen den ydelse, som jeg gerne vil betale i min annuitetsafdragelse her, jamen det er det beløb, der står fast heroppe i celle B5, så jeg skriver dollar B, dollar 5, sådan der. Og det, som Excel fortæller mig nu, det er, at jamen, første gang jeg skal afdrage på mit 100.000 kroners lån her, så er renten 2.500, og jeg skal betale 4.777 kroner og 76 øre, det var det beløb, vi også havde heroppe, det skal jeg betale. Men hvis renten er 2500, så betyder det, at jeg reelt set kun har afdraget 2277 kroner og 76 øre på lånet, fordi en rigtig stor del er gået til at betale renter. Endelig så det sidste, man kan skrive i amortisationstabellen, det er, at jamen, vi skriver, hvor meget skylder man så, og der går jeg så hen og siger, jamen, jeg skyldte 100.000, og nu har jeg så afdraget på lånet, og jeg har også betalt nogle renter, og låneafdragningen beløber sig altså til 2.277, så sådan der. Så det vil sige, at efter første termin, så skylder man så 97.722 kroner. Det kan vi selvfølgelig gå videre med, så man kan sige, termin nummer 2, jamen hvad er gælden der? Jamen der er gælden jo det, som var restgælden i termin nummer 1, så der klikker jeg bare heroppe på søjle F, række 8, så det var min gæld. Renten, den skulle gerne være det samme, som den var tidligere her. I det hele taget, så rente, afdrag og ydelse bliver beregnet på samme måde, så de her størrelser kan jeg kopiere ned. Og så ser vi, at jamen, hvis vi afdrager annuitetsmæssigt, så når jeg betaler termin nummer 2, så er min restgæld 97.700. Jeg skal igen betale den samme ydelse på 4.777. Denne gang er afdraget lidt større, og jeg betaler lidt mindre i rente, og samlet set så bliver min restgæld også nedskrevet. Så de her størrelser her, dem kan jeg vælge at kopiere, og så kan jeg trække dem, prøve lige en gang til, så kan jeg trække dem hele vejen ned til termin nummer 30, hvor mit lån gerne skulle være tilbagebetalt. Og så kommer det til at se sådan her ud. Og vi ser hernede, der står der minus 3,3 gange 10 minus 10, det vil sige et tal, der er uendeligt, eller utroligt tæt på at være lige med 0. Så Excel har lidt afrundingsproblemer her, men det er sådan set ikke så galt. Og det vi kan gøre, det er, at vi kan markere alle beløbene, så kan vi højreklikke og så vælge formatere celler, og sige, at jeg vil godt have alle tal med 2 decimaler, når nu det er kroner og øre, jeg har med at gøre. Og så kommer min amortisationstabel til at se sådan ud. Her kan vi bemærke, at ydelsen er altså den samme konstante ydelse på 4.777 kroner per termin. Vi kan se, at renten falder. Den starter med at være 2.500, men så falder den efterhånden, som lånet afdrages, og
Slutteligt hen mod slutningen af terminerne, der er renten ganske lille, og det er den selvfølgelig, fordi restgælden herover også er ganske lille. Restgælden starter med at falde meget langsomt, fordi størstedelen af det, man tilbagebetaler, går til at tilbagebetale renter. Men det ser sådan her ud, og det man så kan gøre nu, det er, at man kunne så gå ind og ændre på de forskellige størrelser her. Man kunne for eksempel se på, hvad skete der, hvis nu renten i stedet for 2,5%, hvis nu banken virkelig havde hårde tider og sagde, at nu er renten faktisk 3%, hvordan ville det så komme til at se ud? Jamen for at betale 100.000 tilbage med 3% i rente over 30 år, så skal vi selvfølgelig betale mere. Og der ser vi, at så bliver ydelsen altså nu 5.100 i stedet for de 4.700 om måneden der. Og amortisationstabellen ser sådan her ud. Man kunne i princippet også ændre på gælden og sige, jamen hvad nu hvis jeg virkelig havde brug for mange penge, og i stedet for 100.000, hvad hvis jeg nu havde lånt for eksempel 1 million, jamen så ville det komme til at se sådan her ud. Afdraget over 30 år med en rente på 3%, så kan vi se, at den terminslige ydelse skulle være 51.000 for at få det her til at passe. Så sådan ser det ud, og det skal I nu arbejde med i forbindelse med at kigge på lånene bag Storebæltsforbindelsen.